Hvem drømmer ikke om det her? Artige børn, der gør det, de får besked på. I IKAST er den drøm blevet til virkelighed, og midlet er en metode, der hedder PALS. Den står for positiv adfærd i læring og samspil. Det lyder måske lidt langhåret, men i virkeligheden er det så simpelt. Hvordan gik skolen i dag? Fik I slået lidt i sneen, der var kommet? Vi er til frokost hos familien Andersen i IKAST. Får de vejr, så kan man lige vaske dem. Her er daglige skænderier erstattet af godt humør. Må jeg gætte, hvad du skal have på? Du skal have på. Jeg har skældt en del ud. Og når jeg har skældt ud, så har det ikke været for at være ond ved børnene. Det har bare været, fordi jeg gerne vil have dem til at gøre det, de ting, de gør, på en anden måde. Og jeg vil gerne have dem til det på den måde, jeg nu ønsker. Du må gerne sætte det hele ud i opvaskemaskinen. Ja. Fidusen hedder PALS og er et sæt pædagogiske regler. Det handler blandt andet om at rose børnene, når de gør noget godt. Tak for det. Det var godt, Jebsen. Lad være med at skælde dem ud, og i stedet gøre klar, hvad man gerne vil have. Sådan lød det faktisk det meste af sommeren, indtil jeg fandt ud af, at i stedet for at råbe efter dem, at de skulle lade være med at smække døren, så gav jeg dem beskeden herude en dag, hvor vi var i god stemning, og forklarede dem, at jeg gerne ville have, at de åbner døren og lukker døren sådan her. Og siden har det faktisk ikke været et problem. Godt. Inspirationen til at hive PALS hjem i familielivet kommer herfra. Nu skal vi prøve, om der er to, der vil tale venligt til hinanden. I et halvt år har principperne været i brug på Østerskole i IKAST, og resultaterne er bemærkelsesværdige. Var det sjovt? Ja. For eksempel er antallet af elever, der bliver sendt på inspektørens kontor, halveret, og bedre endnu. Eleverne oplever, at de har nogle lærere, som kigger efter det, der er positivt. Nogle lærere, som i langt højere grad anerkender, når eleverne de gør en indsats, som vi ønsker, de gør. Og det er det, der er blevet ændret på, efter at vi har indført PALS. Samme effekt oplever familien Andersen, og begejstringen er så stor, at farmand sammen med en gruppe andre forældre vil udbrede kendskabet. Som de første i verden står de bag PALS for forældre. Vi skal have en mere positiv tilgang til vores børn. Vi skal have klare forventninger til vores børn. Vi er nødt til at skal fortælle dem, hvad vi gerne vil have. De beder os om tingene, i stedet for at sige, hvad vi ikke skal. Sådan stå op, at vi skal ikke gøre det og det. På onsdag holder forældrene et inspirationsmøde i IKAST for at fortælle, hvordan man får artige børn, og gevinsten er gensidig. Det er mere behageligt. Ja.